Velkommen til alle sammen, endnu en episode af Bormov-projektet, episode 2, min sanden, og jeg skal da være ærlig at sige, at jeg har været inde og lave lidt ting, hister her off-cam, for at vi kunne få lidt styr på det her projekt, fordi jeg skal være inde om, var lidt forvirrende episode 1, i hvert fald fra min side, men I har taget sindssygt godt imod det, jeg sætter mega, mega meget pris på det. Det skal lige siges i forhold til det med streaming, sådan, nogle gange kommer til at gøre det, og nogle gange gør jeg ikke, så det kan godt være måske episode 2, og måske også episode 3 bliver stadig off-stream. Igen, I kommer til at se det løbende, så jeg gider egentlig ikke gå så meget dybt med det. Vi er ved den 11. september 2020, vi er fremme i tiden, og der er en dag til sæsonstart, er vi simpelthen nået hen til. Som sagt, transfervinduet, jo, jeg kunne have lavet lidt mere angående det, men grundet vi nærmest ikke har nogen penge, jamen så har det jo været svært at lave en transfer special ud af det, som vi plejer at gøre. Så det håber jeg selvfølgelig, vi kan gøre i fremtiden. Preseason er jo faktisk gået udmærket. Spillet mod nogle lidt tilfældige hold. Tottenham stod vi 1-1 med. Ikke dumt overhovedet. Vandt lige 4-1 over Silkeborg. Come on. I den her episode, der har vi 4 kampe. Vi starter altså championship ud mod Blackburn på hjemmebane. Så har vi Watford udebane i Carabao. Så det bliver også meget spændende. Fed lodtrækning, det kommer til at testes rigtig godt. Så har vi Middlesbrough, og så har vi Norwich, vi slutter af med i den her episode. Transferstore, der har jeg lavet en lille bitte smule, men ikke super meget. Igen, som I nok også så i sidste episode, så op i transfer her, der var nogen, der sagde, at jeg skulle rykke på den her, for at det kunne lade sig gøre, bla bla bla, med at jeg fik nogle penge. Man kunne altså ikke rykke på den, jeg har været inde og prøvet, og jeg var inde og spørge klubben, om jeg kunne forøge transferbudgettet bare lidt, og det har de også afvist. Så jeg har prøvet alt, hvad jeg kunne, men jeg tænkte, det var for kedeligt ikke at få noget som helst ind. Og derfor har vi hentet en ting ind selv i hvert fald, og det er altså Jacob Murphy, har jeg lyst til at sige, sige det udtales. Det er altså en højrekant, vi i hvert fald kommer til at bruge ham som. Han er 25 år, og jeg har lejet ham for Newcastle. Grunden til, at han ikke gjorde det, det var fordi, jeg kiggede på hans karriere, og han spillede i Sheffield Wednesday i sidste sæson, hvor han har spillet 39 kamp, I know, men scorede trods alt 9 mål, så der er nogle mål i ham, og han er rutineret i championship, ja, altså uden for konkurrence, ligner preseason, har han gået meget udmærket for ham, og han er fin afslutning, fin hurtighed, fin teknik, bare standard spiller, og vi havde jo brug for en form for højre kant her, og det får vi jo så ind i Jacob Murphy her, på en lejeaftale, uden nogen købsoption, fordi det er ikke fordi, jeg kigger på en stats og tænker, at han er bare god til fremtiden, ham er, og han er god til en potentiel Premier League, fordi det er han slet ikke. Det var mest af, så vi kunne få bare lidt ind og arbejde med, og hvis det så ikke går, jamen, så må vi jo så se til januar, hvad vi kan gøre. Det skal så også siges, at vi har faktisk solgt en anelse. Der er selvfølgelig en masse ting her, der er sket, som jeg ikke har været en del af. Ramsdale, eller hvad han hedder, røg til Sheffield United, Callum Wilson røg til Newcastle, det er jo ikke noget, jeg kunne røre ved. Nathan Ake røg til, hvad det hedder, CG, Joshua King, det er mange gode spillere, der bare røget for Bomber, hvis man egentlig tænker over det. Ryan Fraser også. En spiller, jeg selv solgte dog, det var Junior Stanislas, har jeg lyst til at udtale det, eller Stanislas, eller hvordan man udtaler det. 30 år, jeg skulle bruge nogle penge til, at Jacob Murphy kunne gå igennem, fordi det kostede 1,3 millioner pund for hans lejeaftale, åbenbart et lejeophold. Og der kiggede jeg på den højre kant, vi allerede havde forvejen, og det var ikke fordi, jeg var super imponeret over ham, plus han er 30 år. Og derfor så solgte jeg ham faktisk til 3,9 millioner pund, så vi havde bare en anelse at gå op med. Så han er altså råd videre. Og det håber jeg ikke er verdens undergang. Men det er egentlig det eneste, der er blevet lavet i transfervinduet her. Der er jo ikke blevet lavet super meget mere. Vi har stadig lidt penge liggende, men jeg synes også, det er meget godt for klubben, vi måske bare har en anelse penge liggende lige for nu. Og hvis det er, at vi så ender med et eller andet krisescenarie, jeg vil jo stadig gerne prøve at signe en eller anden centerback. Jeg ved ikke engang, hvornår transfervinduet lukker. Transfervinduet lukker faktisk først den 5. oktober, har jeg lyst til at sige her. Hvilket jo faktisk er decent. Det vil sige, at vi kan starte sæsonen ud, mærke efter, og hvis vi så virkelig har brug for f.eks. at sige en ny centerback, så går vi ud og leger ind, eller prøver at købe ind for nogle billige penge, eller en ny angriber, så er det det, vi gør. Lige nu der er jeg faktisk rigtig tilfreds med forsvaret, jeg er rigtig tilfreds med midtbanen, og angrebet er jeg sådan lidt shake med, jeg ved ikke lige, hvor vi har den, men jeg tænker ikke, der skal så meget mere at snakke til. Vi skal egentlig bare i gang med den her sæson, og første kamp er altså mod Blackburn på hjemmebane. Og det er altså den startopstilling, jeg nogenlunde er blevet enig med mig selv om, er den bedste for os lige for nu igen. Vi bruger meget den første halve sæson, tror jeg, på at skulle lære de forskellige spillere at kende, og det synes jeg egentlig også er helt fint. På mål stiller vi altså op med Begovic, så er der altså Smith, Cook, Mepham, tror jeg det udtales, og Rico ned forsvaret, Billing og Lærmer kører sig ind på midtbanen, Jacob Murphy får debut, og Jack Wilshere kører sig på den anden kant, det er egentlig fordi vi er meget smalt på kantpositionerne i form af spillere, så det kunne godt være, at vi skulle kigge på en ekstra kantspiller. Vi har en mere, som hedder Rico Elma,
umiddelbart. Men jeg følte, at Jack Wilshere sagtens skulle spille derude. Det var ikke det store problem for mig. Så vi Brooks ind på midten, og så har vi altså, har jeg valgt at putte Shane Long op på toppen. Jeg synes, der er lidt mere rutine, om han er 33. Ja, men han har faktisk stadig rigtig fine stats i forhold til Solanke. Så han er i hvert fald den, der starter sæsonen, og så må vi se, hvad det er. Men ja, Jack Wilshere på kanten, det er selvfølgelig ikke super alternativ overhovedet, og det er nok også, ja, hvis vi skal lave endnu en signing, så bliver det måske også endnu en kantspiller, vi skal ud efter. Men nu er der nok snak, nu skal vi ind til det. Jeg er lidt spændt. De forskellige taktikker har jeg valgt at skrive, aflevere dybden, så det overlap begge sider. Jeg vil gerne have et højt tempo, og hvis direkte skal være meget standard, løb mod forsvaret vil jeg også gerne. Det har endet mod omstilling, der vil jeg gerne have noget genpres, og ellers så hold formen. Distribuere ned fra centerforsvar, og så uden bolden, der vil jeg egentlig bare, ja, køre lidt en høj linje, og så noget pres ind til set mere hastigt. Ja, og så måske også afskære målmanden, det plejer egentlig også at virke rigtig, rigtig fint. Det er mange af de ting, jeg har brugt meget for FM2020, som sagt, det er mit første safety, mit første kamp, det her, i FM2021 for mig selv i hvert fald, så jeg skal lære det løbende, og hvis der er nogen af jer, der har tips ned i kommentarfeltet, skriv det endelig, så skal vi jo se, hvad vi kan gøre ved det. Anyways, lad os springe ud til sæsonen og se, hvad, om det fuldstændig sejler, eller hvad det gør. Ja, favoritter bør vinde komfortabelt. Det tror jeg, det vil sige. Der kommer alle mulige af de her ting her frem, og jeg vil gerne bare have dem væk, men det får jeg ikke rigtig lov til. Nå ja, vi er klar til kickoff. Spændende at se, om det sejler fuldstændig for mig, eller hvad end det gør. Jeg har sat den på nøglehøjdepunkter, og så har jeg egentlig bare sat den på, at ja, hastigheden kører, som den gør her. Så jeg selvfølgelig fjernet lyd, fordi larmer ret meget. Men vi har første highlight efter 3 minutter. Lærer mig, der lægger op til Jacob Murphy. Jeg håber selvfølgelig, at han bare lige kan få en god start i klubben. Kommer ned på hjørnet. Jeg ved ikke, om der er nogle ændringer i forhold til Football Manager 2020, så det skal vende os til. Men Jacob Murphy, så er i hvert fald ud med at få en rigtig fin chance. Og menuen her, synes jeg egentlig ser meget fed ud. For jeg har jo set den i lang tid. Jack Wilshere slår den over til på, at der bliver mål. Men I har jo set det i lang tid, fordi I har jo sikkert spillet Football Manager 2021 siden november eller sådan noget. Men for mig, der skal lige ind i det igen. Og mange highlights fra starten. Jeg ved ikke, om det er positivt eller negativt. Det er i hvert fald ikke særlig godt, det her. Rammer stolpen til gengæld Blackburn. Så er vi trods alt advaret. Og sådan en struksøjlmål, det må være hernede. Udråb, det er nede venstre hjørne. Ja, okay, det skal jeg lige vende mig til. Og en strukser selvfølgelig. Ja, okay, på den måde. Jamen, jeg skal bare lige mærke det. Se. Men efter 8 minutter har vi allerede haft en 3-4 highlights. Og jeg har det altså på nøglehøjdepunkter. Så det, ja. Det siger nok, det er Smith her, Billing. Vi virker meget presset, synes jeg. Hvilket jeg ikke er super fan af overhovedet. Og Elliot kommer til, og vi er bagud efter 9 minutter af spilletid. Har vi Elliot, tror jeg, det er ham, der er udlejet fra Liverpool, har jeg lyst til at sige. Men jeg er bagud efter 9 minutter knap så godt. Og altså et highlight her efter 18 minutter af spilletid. Jeg har lige prøvet at forlange lidt mere af spillerne og se, om det kunne hjælp bare en smule, og det er altså Smith her, vores højreback, der dribler rigtig godt, og så står der altså 1-1 Shane Long for simpelthen score. Det er altså også dejligt, at den angriber, vi endelig har valgt, fordi jeg har været meget i tvivl, om det skulle være Solanke, eller om det skulle være Shane Long, men Shane Long har faktisk gjort det rigtig, rigtig fint i preseason, og han viser altså også her, hvorfor. Så ved du hvad, det ser rigtig, rigtig godt ud. Vi, nu skal vi dårligt se, vi stjæler dog bolden her, og lad os se Brooks her, som skulle blive rigtig, rigtig god, som der er nogen af jer, der har skrevet en kommentar, for ligger den over, og Shane Long. Jeg er virkelig, virkelig tæt på. Lad os forlange mere stadig af spillerne. Vi er ikke done endnu overhovedet. Og stats, der ligger heroppe. Vi dominerer egentlig ret godt kampen og har godt styr på den lige nu. Efter trods alt at være kommet bagud. Smith længere lampbold op til Long. Hvordan kan han brænde den? Hvad har vi nu, der spiller den vilde første kamp, synes jeg. Der er virkelig mange højdepunkter i forhold til, hvad der plejer. Lad os se her. Brooks ligger ned til Smith. Smith, prøv at smække den ind over. Han mister den desværre. Kan vi få den sammen med Armstrong? Han er sådan en hurtig type, sikkert. Han er sikkert sådan. Det er godt taklet. Sindssygt taklet. Og Jacob Murphy ned og samler op også Billing. Den gode gamle dansker, vi har med på holdet. Selvfølgelig Rico lægger op til Jack Wilshere. Ikke den hurtigste. Lægger en god bold op til Shane Long. Og igen brænder han. Simpelthen. Og vi fortsætter med highlightet. Lærme her. Lad os se. Jacob Murphy. Shane Long. Jeg skulle lige til at sige tredje gang i løbningsgang. Men umbart ikke. Vi kan godt rose holdet nu. De gør det godt. De gør det godt. Jeg kan ikke se, at det hernede, de reagerer. De reagerer surt alle sammen. Nå. Pause. Vi har 8 skud på mål. 8 skud. Så ved du hvad, jeg vil sige. Hænderne i siden. Knytter næven. Vi kan stadig vinde der og fortsætte gå op. Vi har været det bedre hold i dag, bare fortsætte med det, I gør. Ja, til alle spillere, vi har været det bedre hold i dag. Hvordan har de reageret? Er det det her motiveret? Og sådan lidt at være motiveret. Anspændt, fokuseret. Ja, tak. Angriber dog, der skal jeg dog lige kaste vandflaske. Det er måske ikke lige det, jeg skal gøre.
knytter næven, du har nødt til at gøre en forskel, så gå derud og fyr den af. Du er ikke så dårlig, men jeg ved, at du kan gøre endnu bedre. Lad os sige det. Ja, lad os sige det. Det synes jeg virker meget, meget fair. Nå. Anyways, hvis der er noget, jeg går forkert, så må I også lige sige det nede i kommentarer forladet. Men vi starter på anden halvleg nu. Og så satser vi på, at vi kan få en god start her. Lad os opmuntre holdet fra starten. Og lad os håbe, det kan hjælpe lidt. Rico her i hvert fald. Til Brooks. Lægger ind til Lerma. Lægger den over til Jacob Murphy. Lægger den videre til Smith. Smith har været rigtig, rigtig god i den her kamp. Smækker der sin over. Og Jack Wilshere gør det. Altså, vi er foran 2-1 mod Blackburn. Jeg ved ikke engang, hvordan Blackburn gør det normalt i championship. Så jeg ved ikke engang, sådan, om det er den... Om vi burde forvente at vinde mod det her hold her. Men prøv her. Så længe vi vinder, det er det vigtigste for mig. Nu når vi det 65. minut. Det kunne godt være, at man skulle til at lave nogle ændringer. Vi når det 65. minut. Der kommer altså et highlight her. Det er altså Blackburn, der starter med her bolden. Det er jeg ikke super fan af overhovedet. Lad os se. Armstrong lægger altså ud til Elliot igen. Kan han blive taklet? Det kan han ikke. Og de skyder hætter den heldigvis lige over. Nå, udskiftninger. Der plejer at stå de der procent, som der egentlig plejer at gøre i de andre spil. Men jeg gætter på, at det er det moralen der. Det er generelt fysisk tilstand. Det er selvfølgelig, hvor lavt den er. Og jeg tænker, at Jack Wilshere kan vi i hvert fald godt tage ud. Selvom han selvfølgelig også scorer, så får vi ham her Riquelme ind. Som egentlig bare kommer til at spille lidt noget omvendt kantspiller, umiddelbart. Ellers så ved jeg egentlig ikke sådan, om jeg vil lave super mange ændringer. Det er ikke fordi, jeg synes, det sejler helt vildt. Der er selvfølgelig nogle minutter igen. Måske tage en Shenlong ud og få Solanke ind, give ham en chance også for at vise sig frem i den her kamp. Og ja, lad os se, om det kan gøre en forskel det her. Vi har trods alt 20 minutter igen. Stadig foran 2-1. Kunne godt være, at man lige skulle sætte den til at være balanceret nu, og folk diskuterer at tage det stille og roligt. Ved du, at vi går også ind og laver lidt ændringer i, hvor fanden er det her hen. Vi laver sgu lidt genpres, behøver vi måske ikke. Vi skal egentlig bare lidt tilbage nu. Trækker lige lidt tilbage, og presindsigt behøver ikke at være super høj. Og ved du hvad, så skal vi også lige redigere igen. Det er så et andet sted nu, det er lidt forvirrende det her for mig. Jeg skal lige vende mig til et overlap, behøver vi måske heller ikke længere. Lidt kortere aflevering til hinanden, og lad os bekræfte. Og lad os håbe, de sidste 10 minutter kan blive kørt hjem ret smooth. Vi får nogle instrukser her, dem tænker bare, vi tager imod. 88. minut. Blackburn på bolden, smækker den indover, vi får den clear i første omgang. Og vi får den clear igen. Og kan vi ikke bare samle op på den bold? Det kan vi ikke, og der er mål. Der er simpelthen mål. 88. minut. Gør Blackburn det onde mod os. Og score os, mand. Wow. Det var virkelig ikke det, jeg havde håbet. Det var virkelig ikke det, jeg havde håbet. Nå. Ja. Der er ikke super meget at sige. Der kommer en dat highlight igen. Oh my god. Taber vi virkelig den her kamp? Virkelig? Første kamp i sæsonen. Og Begovic tager den. Heldigvis. Kom nu lige, drenge. Kom nu lige. Vi siger for langt mere, selvfølgelig. Brooks! Ej, jeg tror, han chippede over keeper. Jeg skulle lige så sige, det havde fandme været frækt. 94. minut, og det ligner altså første kamp i den her sæson. Det bliver altså en 2-2 mod Blackburn. Ikke hvad jeg havde håbet på overhovedet. Smith spiller meget godt, hvad jeg også slog mærke til. Vi tog de to score ud. Det er måske også lige noget, vi skal lære fra. Men ellers, ja, der er ikke så meget at sige. Det er super ærgerligt, og jeg er faktisk lidt skuffet, må være ærlig at sige. Hænderne i lommen, vi var heldige. Ja, Henrik, det var kort sagt ikke godt, når vi skulle have vundet den kamp. Det vil jeg også sige. Og folk virker motiveret. Det er godt at se. Jeg ved ikke, om man skal trykke afslutte et sted, som man plejer at gøre sidste år. Men ja, vi går i hvert fald videre. Og sådan er det. Og så er der egentlig ikke mere at sige til det. Et point efter første spillerunde. Det er ikke verdens undergang. Hvis jeg havde fået et nederlag, det havde været lidt mere skræmmende. Men jeg tænker, at det går. Jeg har sådan lidt, det er også bare svært med championship. Fordi jeg føler, at alle kan slå alle. Og det er også det, der gør det utrolig svært til tider at have forventninger til, hvad man lige kan opnå i sådan en sæson her. Også når vi ikke rigtig kender spillerne, og jeg måske heller ikke kender spillet helt nu. Men det kommer med tiden. Vi tager det stille og roligt. Nå, anden kamp i den her episode, det er altså Carabao. Vi nu skal ud mod Watford. Det vil ikke være verdens undergang. Skal jeg være ærlig at sige, så vil det ikke være verdens undergang, hvis vi tabte den her. Fra min side af i hvert fald. Men vi stiller i hvert fald op med også lidt ændringer. Som I nok også kan se. Det var egentlig det, jeg tænkte, det ville være bedst for os. Travers ind på mål, reservemålmand Smith. Carter Wickers med på en stadig. Kelly nede i forsvaret også. Pearson ved siden af Cook ind på midtbanen. Så er der Murphy stadig. Riquelme ud på den anden. Bruce stadig ind på tieren. Og så Solanke starter altså oppe på top, og jeg tænker faktisk, at vi slår tidligere indlæg til nu, når vi trods alt har Solanke deroppe og gør godt med. Ikke så meget mere at sige. Lige umiddelbart, jeg har fået videre min assistenttræning, vi skulle prøve at... vores defensive bredde skulle være lidt smallere. Så det prøver vi lige at stille med. Og så tænker jeg også lige, at Wilshere sagtens lige kan gå ind på en af de her lærmer. Jeg tænker, vi sparer ham helt.
Hold, prøv, lad os springe ud af det. Jeg har ingen forventninger til den her kamp. Det er egentlig meget fint for mig. Det er meget fint for mig, at hvis vi skulle gå hen og tabe den her, så vil det ikke være verdens undergang. Selvom det er Watford, det er måske en af vores konkurrenter i Championship, trods alt. Så det vil da være en meget god test på den måde. Men som sagt, hvis vi kan bruge de her kampe til at holde alle spillere sådan nogenlunde tilfredse med, at de får spillet lidt, jamen så har jeg det egentlig fedt op med det. Vi får først highlight her, der er så Watford på bolden til at starte med. Og lad os se, hvad de vil have ud af det. De har den i hvert fald ind centralt, lægger den op, holder den lige præcis inden, får de også slået indlæg. Det gør de i hvert fald der, og det er utroligt tæt på, at de får scoret. Det gør de dog ikke heldigvis, og lad os lige bede holdet om bare lige at forlange lidt mere. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det noget. Jørgen sprak til os i hvert fald. De får den clearet, får heldigvis ikke nogen kontra. Smith lægger den altså ud igen. Rico Elme lægger nu til Smith. Han har gjort det godt. Smækker den ikke så godt ind, som jeg havde håbet på. Men lægger den igen til Murphy. Og Jacob Murphy får simpelthen scoret sit første mål i Bournemouth, tror jeg, vores nye signing. Ja, det er da også fint nok for selvtilliden, at han trods alt lige får scoret et mål. Det kan jeg godt lide. Det er jo fan af, at de spiller jo sådan, de signer, at de også bare performer nogenlunde. Det er jo trods alt meget tilfredsstillende. Lad os se, Watford her i hvert fald på bolden. Vi får den trods alt opsnappet. Brooks her med bolden, dribler forbi en. Får den videre, Jacob Murphy kommer udenom manden, smækker den over Solanke. Oh, det er altså her sådan, som Solanke virkelig skal vise sig frem. Så hvis jeg har planer om, at han skal bruges i fremtiden, fordi i virkeligheden, der ved jeg, at han har været et kæmpe flop for Bournemouth og flyve med bare. Han skal virkelig vise sig frem, ellers rører han i januar. Det gør han. Lad os se, anden halvleg er gået i gang. 52 minutter spillet. Kelly på bolden i hvert fald ned på vores egen banehalvdel. Rico Elma trækker ind i banen. Meget fint egentlig, for at køre godt med bolden. Jacob Murphy igen prøver at komme ud og udfordre. Vinder han altså Solanke. Men sanden modbeviser mig lige når jeg har snakket om ham, så gør han det altså til 2-0. Det klæder vi ikke overhovedet, og lad os da bare ruse hele holdet, fordi vi tog selv foran 2-0 i en kamp, hvor vi sådan, altså bagkæden er slet ikke som jeg vil have den. Nu peger jeg herovre, det er så Watford spiller, men bagkæden er slet ikke som jeg vil have den, og midtbanen er slet ikke som jeg vil have den, og alligevel så formår de altså performe rigtig, rigtig fint. Jacob Murphy igen, jeg må godt nok sige, han får udfordret rigtig, rigtig fint derude, og skaber mange problemer, og det synes jeg også, han gjorde i den første kamp mod Blackburn. Kelly her, Rico Elma, Kelly ligger op til Solanke, og der er desværre underkendt mål, men han får mig jo til at tvivle Solanke, om han skal starte i næste kamp. Altså, det er jo næsten 2 mål, han har scoret nu. I den her kamp, han får skabt nogle chancer, og vi har trods alt også kun lejet Shane Long, og han er trods alt også gammel, så jeg har da sådan lidt, hvis vi kan få Solanke i gang, det er måske vigtigere, end at få Shane Long i gang, har jeg det sådan lidt. Nu skal jeg igen lige finde de her udskiftninger, fordi det er simpelthen for dårligt til. Nå, Brooks, lad os bare om lidt, Wilshere ryger altså ind igen, samtidig med det er der andre spillere, som jeg gerne lige vil have sparet bare en lille smule, ikke som sådan. Vi kan jo godt tage en Shane Long ind her til sidst, og så kan vi jo sige, at det kunne jo godt være, Solanke får en starter i næste kamp, så nu når han trods alt også scorer, men Shane Long scorer også i første kamp. Så det er fint med angriberkonkurrence, det kan jeg da godt lide. Så skal vi bare finde ud af, hvad der fungerer bedst. Smith her på bolden, kan han få den smæk ind over? Det gør han! Og Jacob Murphy, tæt på at få score igen. Det er ikke helt dumt, det er ikke helt dumt. Og jeg tror egentlig, det var highlightet lige umiddelbart. Jack Wilshere smækker den ind. Og Rico Elma er altså også til at få scoret. Og så kører de i stedet på en kontra. Mine damer og herrer, og det er Sarr, som er alt for god til at spille i Championship. Det må jeg allerede sige nu. Murphy kunne godt røve, det kan han sagtens have til sidst. Det er ikke noget måde. Det er faktisk fint, at jeg stedet lige kommer med sådan nogle tips lige for nu i hvert fald. Fordi det gør ikke noget her til sidst kamp. Vi får sparet spilleren lige til sidst. Og vi vinder altså komfortabelt 2-0 over Watford på udebane i Carabao. Og jeg vil sige, hænderne i lommen, hænderne i siden, udstrakte arme, jeg er stolt af præstationen. Du er virkelig godt, drenge. Jeg er meget tilfreds på resultatet og måden, I spillede på. Ja, det vil jeg nok nærmere sige. Det lyder meget. Lodtrækning til runde 3, Carabao, lad os da bare komme i gang. Og vi har trukket Burnley. Det er en Premier League modstander, det tager vi i hvert fald gerne. Som sagt, jeg har ingen forventninger til hverken FA Cup eller Carabao i den her sæson. Så vi kan bruge de til at sådan få en ordentlig test mod nogle rigtig fine hold, altså Burnley. Så er det lidt middelhold i Premier League. Det tager vi gerne. Og ud til den tredje kamp i den her episode allerede. Det går sgu hurtigt, synes jeg. Vi har Middlesbrough på udebane, og Middlesbrough mener jeg har fået en udmærket start i Championship, spillede en kamp og vundet en kamp. De vandt 2-0 mod Watford på udebane. Men
Det gjorde vi også, det var bare Carabao. Vi stiller opfølgende med Begovic på mål, Smith, Cook, Mepham og Kelly. Beholder altså sin plads nede på venstre bak. Jeg synes, han gjorde det godt i kampen med Carabao, så han får den. Lærmer Billing på midtbanen, Jacob Murphy, Wilshere på kanterne, Brooks på tieren og Solanke får altså også en starter op på toppen. Skal jeg lige sige, at Billing har haft en ret dårlig uge med træning. Ikke at jeg vil putte super meget i det lige nu, men lige nu der spiller jeg ham primært, fordi han også er dansker. Men hvis han ikke gør det godt nok, så ryger han altså ud igen. Og de begge to var meget middelmådige i sidste kamp, og der har vi altså nogen, som jeg tror, det er Lewis Cook, det er, jeg mener, det er, ja, altså midtbanespilleren, som sagtens kan gå ind og gøre et rigtig, rigtig fint job, som man også kan se på hans stats, og gjorde det egentlig også i Carabao-kampen. Så lad os se, hvad det bliver til. Vi spiller bare med balanceret fra start. Det gik jo fint mod Watford, så lad os prøve at gøre det igen. De fleste er tilfredse. Jack Wills er lidt, men ellers så ser det egentlig meget godt ud. Og en sejr her vil jo være godt. Så står vi med 4 point efter 2 runder i championship. Det synes jeg ikke vil være dumt. Hænderne samler hænder i lommen. Alt det her, det er sådan lidt, nå. Knyt nævnerne, og kom nu, gutter, og vis mig, hvad I kan. Jeg forventer, at I vinder i dag, drenge. Det gør jeg. Det gør jeg rent faktisk. Og angriber, vi siger, jeg tror på det i dag. Gå ud og gør en forskel. Jeg tror på Jack og Murphy. Jeg tror på Solanke. Jeg tror på forskellige. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Vi er på udebanen nu, og de spiller altså en 4-3-3 med Akpoma op i angrebet, kender jeg fra Arsenal-tiderne. Grunden til, at jeg ikke spiller 4-3-3, er jo fordi, jeg føler, at vi har en ret god tier i for eksempel Brooks her. Men det må vi jo se med tiden, om det er rigtigt eller forkert. Det kan også være, at han kan spille ned på den centrale. Vi får i hvert fald allerede første highlight efter 3 minutter. Og der genrømme kampen er i hvert fald underholdende. Der sker hele tiden noget, synes jeg. Jack og Murphy slår den op. Vi mister den lidt svækket her. Og så er der altså Middlesbrough, der i stedet for har boldbesiddelsen Akpoma. Ligger den altså ud på kanten, får de lov til at slå indlægget, det gør de, får den clearet. Murphy smider den altså igen væk, lidt hastende, synes jeg, og Begovic med en kæmpe redning. Meget dårlig positionering, men en rigtig, rigtig fin redning. Oppe i venstre hjørne kan vi selvfølgelig se statsen, hvordan det er, og jeg tænker allerede nu, vil det være smart at sige, at man lige forlanger en anelse med at holde. Og der er gået trods alt 20 minutter, og vi begynder at komme lige så stille ind i kampen igen. Det ser godt ud at være kreativ. Er den her egentlig stærk? Den er her ikke, eller hvad? Den plejede egentlig at være god, være kreativ. Den plejede sgu da at være god at have. Nå, det troede jeg alligevel, den stadig var. Der var altså ikke sket så meget lige siden. I må godt lige skrive ind, hvordan den der at være kreativ. Hvorfor er den her ikke længere? Det er sgu lidt ærgerligt. Den plejede jeg at bruge meget. Så det synes jeg er lidt synd. Men jeg vil sige, ingen gæster som sådan siger, jeg er tilfreds med, at den går bare fortsat. Fordi de er faktisk kommet godt med i anden halvleg. Lad os lige se sådan nu, når vi lige pauser den fra første halvleg. Sådan, folk gør det jo egentlig meget fint. Brooks gør det selvfølgelig godt på midtbanen. Solanke er sådan den, jeg holder mest øje med, fordi nu har han jo trods alt fået chancen derop, og så vil jeg da gerne have, at han trods alt også leverer. Og vi får et highlight her. 56 minutter spillet. Kelly på et frispark her. Ligger han altså videre til Brooks. Ligger han op til Solanke. Og han har stolpen. Ja. Og hjørnespark til Middlesbrough. Og de heldigvis lige over. Det havde jeg ikke lige magtet. Vi får altså endnu en hjørnespark også fra deres side af. Ej, jeg havde ikke magtet, hvis de lige efter Solanke chance der også. 60 minutter spillet. Billing her smider den altså dumt væk. Og så er der altså Akpoma her, der løber op ad banen. Får den taklet i første omgang. Rører videre igen. Bolasie har de simpelthen altså ikke et hold, de har alligevel. Og de får slået indlægget lige om lidt. Ellers så skyder de egentlig bare udefra. Kommer indlægget. Det gør der. Og Akpoma rammer stolpen eller overlæggeren. Og den rører heldigvis ud. 65 minutter spillet. Og det kunne godt være, man skulle til at lave nogle ændringer nu. Så man kan altså ind igen. Vi får den altså clearet. Solanke får den ikke taget med sig. Og de lægger langt over til Bolasie. Lægger den tilbage. Og vi får den clearet. Solanke holder på den. Solanke kører. Solanke mod en mand. Og han scorer. Vanvittigt passe, Solanke. Anden sæsonmål allerede. Er du sindssyg, et mål fremrag. Vi ser den i replay. Jeg er ligeglad, vi ser den i replay. Kommer uden om manden, der tør ham fuldstændig. Sådan altså en mod en. Udfordrer manden. Nej, det gør han ikke, hvor du er. Han sparker sgu bare til den. Den sidder eddermame godt. Den sidder virkelig, virkelig godt. Og nu tænker jeg, nu er vi nået til 66 minutter, så nogle ændringer i hvert fald på midtbanen. Tænker jeg, at Billing godt kan ryge nu. Lewis Cook kunne godt gå ind. Og han må faktisk gerne være sådan lidt en boldvindende midtbanespiller, det vil jeg ikke have noget imod. Og ellers, ved du hvad, lad os beholde resten. Måske tage en Jack Wilshere ud og Rico Elman også lige her til sidst. Og ellers, så tror jeg egentlig, vi roller ret godt. Jeg tror lige, at Rico Elman faktisk har lavet ændringer på sin, hvad det hedder, sin,
Ja, den her. Hvad fanden er det? Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Nå, vi laver den som omvendt kandspiller. Det plejer jeg i hvert fald at gøre med ham. Går altså ind i de døende minutter. Og så en som, hvad han hedder, David Brooks her. Han har ikke super meget energi tilbage. Wilshere har vi jo allerede udskiftet. Kunne tage Rico Elma herind og spille herind. Så ved jeg godt, Brooks han ikke er super godt af at være herude. Måske bare tage ham ud. Og så til sådan en som Sam Sturridge. Den. Igen, han er ikke super godt af at være herude overhovedet. Det kunne Solanke faktisk godt. Så lad os gøre det her i stedet for til sidst. Bare så vi har nogle friske energier til også at kunne løbe tilbage. Og umiddelbart så tror jeg også, at vi tager genpres af og omgrupperer i stedet for. Og så er det altså de sidste 10 minutter nu. Foran 1-0 på udebanen. Det vil fandme betyde meget, hvis vi lige kunne få kørt den her hjem. Det vil virkelig betyde meget. Vi går også i tillægstiden nu. Og der kommer Jonas Park. Jeg kan bare ikke, altså, jeg kan ikke magte min serie, den skal være sådan her. Det kan jeg ikke. 1-1 i 92 minutter, simpelthen. Så det er vel i 89'erne og i 92 minutter, vi nu har smidt det væk. Wow. Det gør sådan lidt ondt, at vores to kampe, vi har fået indtil videre i championship, sådan, det er blevet scoret i 89 minutter, og det er blevet scoret nu i 93 minutter. Vi kunne næsten have stået med 6 point. Og nu står vi i stedet for med 2 point kun. Det er virkelig, virkelig synd, synes jeg. Sidste kamp for den her episode. Vi skal møde Burnley på udebane i Carabao Cup. Og jeg har egentlig valgt ikke at lave super mange ændringer. Medpam har fået en pause nede i forsvaret. Reservekeeperen røget ind igen. Billinger er røget ud. Rico Elmer røget ind i stedet for Wilshere. Og ellers så prøver vi egentlig at køre nogle af det samme. Jeg tror også, Brooks måske godt kunne bruge. Ved du hvad? Vi tager en Jack Wilshere ind på tieren her i sidste sekund. Og ellers så igen. Burnley, det er en god Premier League mod. Jeg tror stadig, jeg sidder lidt og sådan lidt ærget over, at episoden slutter af med, at vi kun har 2 point i championship. Fordi det er sådan, det kunne have set så meget anderledes ud. Men lad os håbe, vi kan rette op på det i næste episode. Så det er jo trods alt. Der er ikke så meget at gøre ved endnu jo. Så lad os springe ud af det. Shane Long har også fået en lille skade, skal det siges. Hvilket betyder, at Solanke selvfølgelig har spillet den her kamp. Det gør mig egentlig heller ikke noget, hvis han kører videre på sin momentum med at score nogle mål. Jamen, så vil jeg heller ikke klage over det. Vi har endda tabt, at vi ved, hvor gode vi er. Lad os vise alle andre, hvad vi er i stand til. Det lyder egentlig meget godt. Altså første highlight i kampen. Jack Wilshere på bolden længere til Lerma. Jack Wilshere op til Solanke. Første chance i kampen. Det så ikke helt dumt overhovedet. Pope sparker altså op. Burnley, det ligner de vel. De starter i hvert fald sådan ret stærkt ud. Startopstillingmæssigt. Lige umiddelbart. Og lægger han også op og kæmpe fejl. Nede i forsvaret, må jeg godt nok sige. Og så står der 1-0 til Burnley igen. Jeg vil ikke have så meget imod, hvis vi skulle ryge ud i Carabao Cup. Og så ligner det altså en kontra her. Barnes lægger over til Wood, lægger over til McNeil. Lad os se, hvad de vil have ud af den her. Smith kommer i hvert fald ned en rigtig fin tackling. Taylor lægger over bagerst, og han er fri igen. Og han får den sparket ind. Jeg tror dog, der er offside. Det er der heldigvis. Pause, og den står altså 1-0 til Burnley. Det er ikke sådan det værste overhovedet. Men selvfølgelig, de dominerer. Og jeg vil sige, vis mig noget i den her lejr. Det må de meget gerne gøre. Og ellers er jeg ikke så meget at sige til den her kamp. Jeg vil egentlig bare gerne hurtigt videre på en eller anden måde for den her kamp. Jeg synes egentlig, vi er fint med. Faktisk nu er jeg lige kigger på statsene. Så det er slet ikke det, der er problemet. Og vi kan da godt lige bede dem om at bare lige forlange en anelse mere. Og se, om det vil hjælpe en smule. Når jeg ser vores forspillere. Nå, nu nåede jeg ikke lige at se, hvad der står. 20 minutter igen. Tænker måske, vi lige skal have lavet nogle ændringer, så spillerne ikke får fuld energi. Solanke røde, Sam Sturridge får altså lov at komme ind og få lidt spilletid. Rico kan ryge i stedet for Kelly. Vil jeg egentlig heller ikke have noget imod. Og så kunne Billing gå ind. Og altså, nogen der sagde, han godt kunne spille 10'er i kommentarfeltet, men det kan jeg bare ikke rigtig se, hvordan det lige skulle kunne lade sig gøre. Nå, Billing ryger i hvert fald ind i stedet for Lewis Cook her til sidst. Eller måske bunden ryge ind i stedet for Lærmer, så Lærmer også lige få en pause. Det tænker jeg umiddelbart. Cook kan ryge ind. Det kan jeg gøre, at du har fortsat flere udskiften. Nej, jeg vil bare gerne have ham ind igen. Oh my god. Sådan der. Nu ser det i hvert fald fint nok ud lige til det sidste. De sidste 20 minutter, vi skal ind til nu. Ja, spændende. Spændende. Lad os se, hvad vi kan få udrettet. Hele holdet for langt lidt mere her til sidst. Vi kan også gå offensivt til den nu. Og Billingham, Bolden, Smith, Wilshere, sparker han altså ind, og skyder den til 1-1. Jeg ved ikke, om vi går med en ekstra tid, Carabao, det gør man vel ikke. Er det en omkamp, så? Jeg har den. Jeg tænker, vi sætter den på positiv stadig, og ved du hvad, for langt med at holde, kom nu, boys, vi kan sagtens, det kan vi ikke. Men hvad er det? Det er straffespark. Oh my days. Nå, men jeg kender intet til det, så ved du hvad, vi siger, hænderne samlet, hænderne op, lommen, hænderne i siden, knytter næven. Jeg forventer, at jeg vinder straffespark. Altså, Henriksen, slap af. Vel, hvor I vil sparke og ombestemme jer ikke. Lige præcis. Det er teamtorget afsluttet. Yes. Super.
Jamen allerede en straffesparkkonkurrence med i serien, jamen, det kan vi jo lide. Og først er Riquelme, som sparker, og han brænder. Så det er jo også bare super fint. Fafan. Er det den Fafan, jeg tror det er? Det ved jeg ikke, om det er. Men han scorer i hvert fald, og Burnley har med foran i straffespark. Jack Wilshere. Jeg har ikke forstået den her animation, men man skal se ham løbe hele vejen op der. Jack Wilshere scorer. Stensikker. Jeg kan selvfølgelig regne med, at min gamle Arsenal-mand, der han nok skal score. Rodriguez skyder og scorer, og så Burnley er så stadig foran. Så er der altså danskeren Billingham selv. Lad os se, kan han imponere mig? Det kan han rigtig, rigtig fint for at også score. Så lidt uheldig start, vi har fået, men ellers har det faktisk været fint nok lige over det. Gudmundsson scorer altså også. Nu skal vores keeper også lige til i gang, ikke? Sam Sturridge, ung fyr. Kan han gøre det? Det gør han altså. Og keeper, nu er det fandme nu. Nu er det nu. Brady har lov til at brænde. Og det gør han også! Vores keeper tager den, min salten. Og nu står vi altså lige og kan gå videre. Rico her på straffesparket. Og han brænder. Jeg synes ikke, det har været en heldig episode for min sag. Det synes jeg altså ikke. Jeg ved godt, at jeg ikke er den bedste til fodbold, men for kæft, jeg har været uheldig i det der episode. Med målet, vi har indkasseret sidst. Og så endelig lidt medvind, og så sker det der. Men never mind, glem alt det, jeg sagde. Vi er stadig med. Carter Vickers, vores centerback, brænder altså også. Altså, hvorfor er det altid lige, når jeg bliver hyped op, sker det der? Nå. Lad os se, hvad der nu sker. Burnley i hvert fald på straffesparket. Mund ikke, at den bliver lukket og slukket nu. Nej. Det gør den ikke. Cook, vi fortsætter. Kom nu, Cook. Ja, tak. Come on. Og nu skal Burnley brænde igen. Burnley skal brænde deres fjerde i streg nu. Tarkowski. Lad os se, kan han gøre det, eller kan han ikke? Det ligner, det bliver så en langvarig straffespark. Men det kan vi også godt lide. Tarkowski i hvert fald. Og han scorer. Sten sikkert. Jacob Murphy, vores nye signing, kan han gøre det? Han scorer også. Ja, det var iskoldt det der, det kunne jeg se på ham. Det var ret iskoldt. Nu kan vi afgøre det igen. Bournemouth, come on, Westwood, du skal bare brænde. Og så er vi videre, kan der bare, og så har vi slået Premier League hold ud. Altså, det er ikke dumt. Westwood scorer. Ah, ja, den er langtrukken, den her. Smith, det er spændende. Smith scorer. Kom nu, please, slå dem ud. I need it. McNeil. Kan han gøre det, kan han ikke. McNeil på straffet. Og han scorer altså også. Hold kæft, mand. Det bliver da en god lang video, det her. Cook brænder. Så gik den altså ikke længere. Så gik den simpelthen ikke længere. Oh my days. Nå. Lad os se, hvem er, der skal op nu. Det er Peters fra Burnley. Spændende. Lad os se, om det fortsætter, eller om Burnley officielt slår os ud. Det gør de, altså Burnley går videre, og ved du hvad, fortjent nok. Vi har haft masser af chancer for at kunne afgøre deres straffesparken, og så gør vi det ikke. Men jeg vil egentlig sige sådan, uheldig drenge, det var rart at vinde her, men sådan skulle det ikke være. Jeg vil ikke putte så meget i det. Som sagt, igen, det er Carabao, der er ikke så meget at sige til det, og det er egentlig udmærket, og vi sender assistenten afsted til det. Men Jack Wilshere får en god start på sæsonen, Solanke god start på sæsonen, holdmæssigt, har vi måske ikke fået den bedste, som vi ønsker, men jeg vil ikke sige, at det er sådan en krise overhovedet. Altså to uger gjort. I næste episode står der altså på Norwich. Det bliver en kæmpe, kæmpe udfordring, det her. Det bliver en kæmpe test for os. Så har vi Coventry. Det er must win. Must win. QPR, jeg vil også kalde det must win. Og ved du hvad, så har vi også Cardiff. Og ved du hvad, det kunne også godt være. Jeg vil i hvert fald minimum gerne sigte efter to sejre i næste episode. Ellers vil jeg være rigtig, rigtig skuffet, hvis vi kan ramme. I hvert fald, hvis vi kan ramme de playoff-pladser, som jeg har en drøm om, vi gerne skal gøre i første sæson. Så skal det gerne være to sejre i næste episode. Men tak fordi I gav sig med. Vi fik signet nye spillere. Vi kom i gang med sæsonen. Og ikke verdens undergang endnu. Men selvfølgelig, der skal andre boller på suppen i næste episode. Det regner også med, der kommer. Og ved du hvad, det kunne sgu godt være, at den allerede kommer i morgen næste episode. Nu må vi se. Smid et like, hvis I vil se mere. Subscribe, hvis I er nye. Kom med ting, forslag, whatever, tips, ting I har. Jeg lytter til jeres kommentarfelt. Jeg har læst alt fra i går, og jeg læser gerne alt i dag også i kommentarfelt. Så hjælp mig gerne. Jeg er åben for det hele. Og så igen, tusind tak for støtten. Vi ses i hvert fald i næste episode. Hej.